sammen. Velkommen til denne video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag tænker jeg faktisk, at jeg vil lave en hvad jeg spiser på en dag. Det føler jeg sådan ret lang tid siden, at jeg har lavet sådan en video. Hvis I godt kan lide de her videoer, så må I godt gå lige ned under og give den her et kæmpe like, så jeg ved det til fremtidige videoer. Men lige nu står jeg simpelthen ude i mit køkken. Klokken er 8:02. Det har taget mig ret lang tid at finde ud af, hvad jeg skal spise, fordi jeg har ærligt talt ikke rigtig lyst til noget. Men jeg har bare ikke lyst til noget, jeg har. Eller jeg har, eller som altid, så bliver det sådan en mega realistisk, hvad jeg spiser. Så det, jeg laver til morgenmad i dag, det er ærligt talt, at jeg spiser en toast. Det er sådan det eneste, jeg faktisk en lille smule har lyst til. Jeg drikker også lige et glas iste her, så det er bare healthy breakfast. Det der er, det er faktisk, at jeg er på vej ud af døren her om 20 minutters tid. Til dem, der sådan har fulgt med på kanalen det sidste stykke tid, så ved I, at jeg har haft en stand inde hos Lidkøb. Og når I ser den her video, så har jeg ikke standen mere. Men lige nu, så er det simpelthen den sidste uge. Så jeg skal simpelthen ind med nogle ting. Og så overvejer jeg faktisk i dag at sætte 25% på alt, sådan så jeg lige har en uge til at se, om det lige kan hjælpe med, at det sidste ryger. De åbner først kl. 10, men dem, der har en stand, kan komme ind fra kl. 9 af. Og det er sådan meget rart, for så er der ikke specielt mange mennesker. Så jeg tænker faktisk, at jeg ville gøre i dag. Det er ret lækkert vejr, så jeg tænker også at cykle derind. Så jeg vil faktisk bare få spist min toast, og så bliver jeg cyklet afsted til Lidkøb inde på Østerbro. Jeg tænker faktisk lige, at jeg vil sætte vaskemaskinen i gang, imens jeg er væk her nu. Så er jeg altså hjemme igen, og jeg spiser lige en scone, jeg har købt på vejen. Jeg er lidt sulten, og har det røvvarmt. Jeg har hentet lige en pakke på vejen, og det er ret fint, fordi jeg skal faktisk afsted igen lige om cirka 20 minutter. Fordi i dag, der har min bror sidste eksamen, hvilket betyder, at han bliver færdiguddannet. Jeg skal lige forbi til at skåle og sige tillykke osv., så har jeg også lige købt nogle flasker alkohol, som en gave. Og jeg tror simpelthen, jeg bliver til at skifte tøj, fordi jeg har det sindssygt varmt. Fordi jeg har købt inden for det her mærke, jeg tror hedder Edi, som er tøj med omtanke, som jeg har fundet. Og de har nogle vildt fede ting. Ej, hvor er den fin, den her. Ej, hvor er den flot. Det er sådan en trøje, som har det her smok her, som det vist hedder. Og så har den sådan nogle ærmer, som er sådan lidt puffet. Så er der sådan nogle små cirkler på. Ej, den er cute. Den koster altså normalt 400. Men jeg har givet 240 kroner for den. Det synes jeg er en ret god deal. Så har jeg simpelthen købt sådan et sæt her, som jeg var ret excited over. Begge tingene, eller alle tre ting, er fra det her Yas. Tror jeg, det udtales. Jeg overvejede faktisk, om jeg skulle tage et af de her ting på nu. Her, der hører der simpelthen en lang nederdel med. Jeg vil sætte en small, og håber virkelig, at jeg kan passe den. Jeg synes bare, at det her print er så smukt. Og så er der faktisk bare en top til, som ser sådan her ud. Og jeg synes bare, at det går mega cute at have det på, og så ligesom have toppen ned i nederdelen. Jeg tror faktisk, at jeg vil prøve at tage den her på. Spørgsmålet er bare, om den er for varm nu. Jeg skal altså lige have skiftet tøj, fordi det her det er alt for varmt til at stå udenfor. Så det vil jeg lige gøre, og få pakket den der gave i et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad det skal være i, for jeg har faktisk ikke rigtig noget. Hvis jeg har en pose eller et eller andet. Ej, hvor er den bare cute. Jeg kan virkelig godt lide den her top. Den er så sød. Problemet er lige pt, at jeg ejer ikke rigtig nogen shorts, så jeg har kun de her, og det synes jeg ikke passer specielt godt sammen. Men jeg tror faktisk bare, at jeg kommer til at tage det her på, fordi den er sød, den er fin. Jeg har stadig lidt bar herop og arme. Og så tager jeg bare nogle Birkenstocks på. Og nu vil jeg lige pakke gaven til ham. Åh, mit vasketøj er sgu da færdigt. Det var da super fint. Så kan jeg lige hænge det op, når jeg kommer hjem igen. Jeg skal også lige huske at klippe det her mærket af her. Fordi den her, den skal jeg beholde. Okay. Okay.
tror faktisk bare, at jeg tager den ned i det her lille net her. Købte også lige en toffefie. Hvem kan ikke lide det? Nogle øller. Og så laver vi en lille sløjfe et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg vil lave her faktisk. Smukt! Hey venner, det er altså blevet noget tid siden sidst, men jeg er simpelthen lige kommet hjem, og jeg har fået hentet et par pakker på vejen hjem. Klokken er blevet en lille smule mere, end hvad jeg lige havde regnet med. Men jeg vil faktisk sindssygt godt ned og handle, fordi jeg mangler lidt til det aftensmad, jeg lige sådan tænker, jeg skal købe. Men jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil unboxe nogle af de her pakker. Jeg er så spændt, fordi jeg har simpelthen købt en ny computer. Oh, how do you do this? Siv. Men det var super hyggeligt ude hos min bror. Vi fik nogle pølser og noget brød og kartoffelsalat og så videre til frokost. Fik ikke filmet særlig meget af det, men det var en sindssygt hyggelig dag at lige komme forbi, og jeg fatter ikke, hvordan man åbner den her pakke. Den skulle da bare gå den. Lad være, nej, den er engang tæppet. Det gør vi så ikke. Skidt der sgu noget her. Alt ryster bare helt. Nej, jeg håber ikke, den skal retur, fordi nu har jeg ødelagt det hele. Ah! Så langt, så godt. 20 minutes later. Jeg har købt en MacBook Air. Det skal være helt ærligt, så troede jeg bare, at det var en pro. Okay, det skal lige dejligt. Det skal lige kigge lidt på. Okay, men jeg har altså købt en ny computer, og det er simpelthen fordi, at den gamle, jeg har, kan simpelthen ikke klare både at have mine skoleprogrammer på den og redigere. Og det er lidt problematisk, hvis man skal måske udenfor at sidde og redigere, eller man skal hjem til nogen, eller man skal på ferie osv. Nu står jeg bare i en situation, hvor at jeg skal i sommerhus her snart, og der har jeg bare rigtig meget brug for at få min computer med. Jeg kan ligesom ikke lave min iMac med, så jeg har simpelthen bare op til at købe en ny computer, så det glæder mig ret meget til at få kigget på. Så var simpelthen en lille pakke her, og det tror jeg lidt er nogle smykker, jeg har fået tilsendt som reklamegave. Jeg glæder mig sindssygt meget til den her pakke, fordi jeg så deres Instagram og tænkte bare, fuck, hvor er den pæn. Jeg er en lille smule usikker præcis, hvordan man udtaler det. Men kære Mia, tusind tak for det køb. Vi glæder os til at se dig igen. Husk at dele dit nye smykke på Instagram og tag, hedder det Luvia? You know me. Så kan være, du heldig og bliver delt på story. Skal mig. Ej, cute. Ej, hvor er det sødt. Det er sådan rigtig girl power med nogle klistermærker og ej, I like it. Ej, der er også nogle små hjerter. Ej, cute. Det er rigtig girly. Jeg er så bange. Ej, hvor er min telefon? Jeg er nødt til at tage et billede af det. Åh, for satan. En eller anden story. Så kan jeg være så heldig at blive tagget på Instagram. So cute. Lad os ikke ødelægge noget. Oh my god. Ej, hvor er det cute. Det er simpelthen sådan en lyserød perlearmbånd, og så er der sådan en lille blomst her. Ja, der står, man skal undgå vand og fugt, hårspray, parfume og lignende produkter. Det giver jo super god mening. Og så kommer der altså smykker i de her sådan super cute æsker. Hvorfor er det her lige mig? Oh my god, hvor er det flotte. De passer nærmest til det, jeg har på nu. Det første par ser altså sådan her ud. Og det er sådan nogle lange kædeøringer. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det seriøst. Og have sådan nogle kæder i mit nummer to hul. Ej, hvor er de flotte. Ej, nej, ej, hvor er den smuk. Ej, oh. Hvor det her bare søs med mig i nogle øreringe. Det andet par ser altså sådan her ud, som også er sådan på lange kæderringe, men som en måne i, og så perler op af. Ej, hvor er de flotte. Ej, det er jo latterligt, hvor er de flotte. Ej, de er jo virkelig, virkelig pæne. Altså, kæft nogle flotte øreringe. Jeg er jo en sucker for øreringe. Men jeg vil selvfølgelig lige linke til deres Instagram lige ned under. Det sidste, jeg har købt, er jeg meget spændt på, fordi seriøst, denne her pakke var grunden til, at jeg lavede min bæredygtige haul-video. Fordi det var det første, jeg bestilte. Og jeg siger det bare, det har taget mig to, nærmest tre måneder at få det her hjem. Og planen var jo lidt, at det kunne være, at jeg lavede et haul mere, mest for at vise det her. Men det har simpelthen taget for lang tid, at nu er jeg sådan lidt negativ omkring det. Det der nemlig er, at jeg har købt sådan nogle
tabletter. Åh, oh, der var sgu også et kort. Nå, oh, thank you. Men jeg har købt en masse sådan nogle små tabletter, som faktisk er, for eksempel den her, det er bathroom cleaning, badeværelses rengøring, glass cleaning, håndsæbe, Weirfield, glass cleaning, bathroom cleaning, håndsæbe, all purpose cleaning, Weirfield. Jeg købte nemlig to pakker, og det er sådan en lille tablet, du så propper ned i noget vand, og det kan fx være i det produkt, du har brugt til at gøre rent med. Så løber du tør for det, og så smider du bare den her plastikbottle ud. Hvis du så sætter der sådan en her tablet ned i til det specifikke produkt, propper vand i, så er der et rengøringsmiddel i den her. Hver gang jeg fx bruger min glaspus op, så smider jeg jo bare flasken ud og køber en ny. Og så synes jeg, at det var ret smart at købe sådan nogle her tabletter. Men jeg ved, du også skal få dem ind i gå grønt, hvis man ikke vil vente så lang tid. Men jeg tænker at give en update, når jeg ligesom har prøvet dem, fordi nu har jeg ventet så lang tid på dem, så jeg håber lidt, at det er værd. Men der har vist været nogle problemer med noget fragt. Jeg er også ret sikker på, at jeg faktisk har betalt 12 for dem, så jeg vil ikke anbefale nogen at købe der. Jeg siger det bare ærligt, men jeg vil teste af og se, om det virker, og lad os bare sige, at det er det vildeste produkt ever. Så kunne du godt være, at jeg kunne anbefale det, fordi så vil jeg gerne betale 100 kroner ekstra for at få det i 12, fordi det var sindssygt billigt i forvejen. Men lige nu, der er jeg ikke så positiv omkring det. Men som sagt, jeg tænker faktisk lige at tage noget handle til noget aftensmad. Men jeg tænker faktisk lige, at jeg vil skifte trøje og bukser. Det er blevet en lille smule køligere, så gider jeg ikke at gå derned i shorts. Hvad er det her? Ja, jeg også bare tænker, at jeg lige har brug for sådan at have noget afslapningstøj på, så... Jeg kommer lige til at skifte tøj, og så kommer jeg til at cykle ned og handle. Jeg har været i Føtex og handle. Jeg tænker lige at lave sådan en lille haul med, hvad jeg har købt. Selvom jeg jo har set nogle af de ting, jeg har købt. Mega excited. Så har jeg simpelthen købt et sæt. Jeg har vist nogle små items i min seneste vlog, som jeg har købt i Bilka eller Føtex. Og jeg synes bare for tiden, at det gør det mega godt. Jeg synes bare, hver gang jeg er derinde, så finder jeg noget, og det gjorde jeg altså også i dag. Jeg fandt simpelthen det her sæt, som har lidt det her sådan sky. Føler jeg det? Det ligner sådan lidt, det hedder sådan noget tie-dye. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det. Men det er egentlig bare sådan et par joggingbukser. Jeg synes, printet er røvfedt. Og så er der simpelthen bare sådan en sweatshirt til. Og så er det altså økologisk bomuld. Og så er det røvlækkert indeni. Det er virkelig, virkelig lækkert. Det var også lige med til, at jeg købte det, fordi jeg tænkte, det kommer til at være røvlækkert sæt. Og koster 149 per del. 300 kroner synes jeg faktisk er okay for et fuldt sæt. Jeg købte en iste, fordi jeg var røvtørstig. Den er allerede virkelig om lidt. Så købte jeg altså de her, som jeg ikke har prøvet før. Men det er sådan nogle form for skub op is, som jeg virkelig husker fra min barndom. Jeg synes var røvkedelig at have derhjemme. Jeg har købt nogle fra Ise, som minder ret meget om de her, som Katrine har snakket sindssygt meget om. Og jeg synes faktisk, de er sindssygt gode. Der er nærmest ingen kalorier i. Problemet er bare, at halvdelen af dem er cola, og dem spiser jeg altså ikke. Så jeg synes, det er lidt synd at købe dem. Så nu tænker jeg på de her, fordi dem fandt jeg Føtex og koster 7 kroner. Det er bare sådan nogle helt basics kedelige skub op is. Det er rucola, pesto, mozzarella, fordi jeg tænkte, at jeg vil lave en bagel i dag. Og jeg var faktisk lidt tør for dem, så jeg lige var nødt til at købe nogle. Og de er købt i Føtex. Og så køber jeg en af dem, der er med rød cheddar. Chili bagels, du kan også få almindelige. Jeg føler bare, at det er blevet mit nye go-to frokostaftensmad. Det er røvelækkert. Og i dag skal jeg have en bagel, som jeg ikke har prøvet før. Så det bliver sådan lidt spændende. Så købte jeg simpelthen cheese dippers. Jeg ved det ikke, men jeg havde sygt meget lyst til at prøve det igen. Det er også noget, jeg virkelig elskede som barn, men var bange for at spise i klassen, fordi at der var så mange, der havde et ost. Er der andre, der har haft den følelse? Let me know. Men nu er jeg blevet så voksen, og jeg er pisselig glad. Så nu købte jeg dem. Jeg købte en isesbar, fordi det havde jeg simpelthen lige lyst til, inden jeg sådan skulle aftensmad. Købte jeg altså noget slik, bare fordi det havde jeg lyst til. Men min plan er faktisk lidt nu, at jeg lige skal sådan hænge noget vasketøj op. Måske lige redigere lidt, og så skal vi altså til at lave noget aftensmad. Fordi jeg er ved at være ret sulten. Few inches later. Nå, venner, jeg kommer lige til at sætte mig her foran computeren nu. Jeg har lige hængt noget vasketøj op, og tænker lige, at jeg lige vil redigere en halv time, inden jeg laver aftensmad. Det tager generelt ikke så lang tid at lave bagel. Men jeg tænkte lige, at jeg vil smage sådan en cheese dippers her, fordi jeg har faktisk længe overvejet at lave sådan en video, hvor jeg købte en masse sådan madprodukter og slik og
drikkelse, som jeg elskede, da jeg var lille, eller de her, man ikke måtte få af sine forældre. Og egentlig se, om det er hypen værd, fordi jeg synes tit nu, når jeg har prøvet at købe ting, og så smagte det, så har det bare ikke været hypen værd. Like lige den her video, hvis I synes, det kunne være interessant, ellers er det måske bare mig. Men det her er altså et af de produkter, og det er jo bare sådan det mest kedeligste, det her. Men det, jeg husker, det var osten, der var god. Det kan jeg altså noget der. Og jeg ved ikke, om det er bare mig, der er virkelig barnlig lige nu, eller helt klar, men jeg synes, det er ret hyggeligt. Ellers så kunne det også være meget sjovt at høre jer derude, hvad sådan, I husker fra jeres barndom, I har sådan elsket, men I bare enten aldrig måtte få for jeres forældre, fordi det var for dyrt, eller det var for usundt, eller et eller andet. Der husker jeg altså de her. Men jeg tænker så bare, at jeg vil vende tilbage, når jeg skal til at lave noget aftensmad. Så står vi selvfølgelig ude i mit køkken, og jeg skal til at lave noget aftensmad. Som jeg allerede har spoilet, så skal jeg have en bagel. Som jeg sagde, så kan jeg sindssygt godt for tiden lige at spise bagel. Det er noget, jeg gør sindssygt meget. Jeg synes, det er så let, super lækkert, og man kan lave det med en masse forskelligt. Og i dag skal jeg lave en, jeg ikke har prøvet før. Jeg har nemlig sådan noget tørret skinke, Cironi-skinke liggende, som jeg vil prøve at begynde ud i dag. Derfor så købte jeg pesto til, rucola og mozzarella. Så kommer jeg til at proppe en tomat i. Og så på den ene bagel, der kommer til at prøve pesto, og på den anden så propper jeg den her naturlige buko flødeost, og den bruger jeg faktisk altid, når jeg laver bagel. Jeg synes, det er så lækkert, og det er faktisk det, jeg tænkte, at jeg vil prøve i dag. Så er der altså aftensmad her, og jeg glæder mig røv meget. Det er lækkert. Jeg elsker det. Two hours later. Jeg kommer simpelthen til at slutte den her What I Eat in a Day af nu. Jeg ligger simpelthen her i min seng og er så overdrevet træt. Det har været en lang, men rigtig, rigtig god dag. Men jeg er simpelthen så smadret. Hvis du sidder og kigger på mig lige nu og har set med til enden af den her video, så gå lige ned og læg den her emoji lige ned under. Og hvis du bare gerne vil se lidt mere til mit liv, så hop ind på min Instagram. Ellers så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej.